Beklager, vi ødelagde lejrbålet, Robin. Der er intet over skoven, der er blevet ødelagt, Titans. Ser I, et lejrbål er ikke bare en bunke brændende træ, men en mildt underholdende optræden med sketches, sange og historier. Og i aften er det vores tur. Mener du, at jeg endelig kan udleve min drøm om at blive skuespiller? Jeg ønsker også at være stjernen, og måske månen, men aldrig nogensinde Pluto, for den er ikke engang en planet! Jeg glæder mig til at få folk til at lide. Nå, jeg har planlagt det hele. Vi lægger ud med lidt forældet komik. Og så er det tid til en smertende fællesang, der helt sikkert får publikum til at krumme sig. Til sidst slutter vi af med mit helt særlige musiknummer, som helt sikkert vil få alle dyssede i søvn. Det lyder kedeligt, jo. Det er vigtigt, at vi holder os til traditionen med kedelige lejrbål. Ellers så vækker vi dem der. Se. Hvem? Ulvene. Ulve? Ja. Hvis et lejrbåls publikum ler og jubler for højlydt, så kommer der ulve. Sultne ulve, som vil spise os alle. Det er derfor, den vante rutine med kedelige lejrbål skal overholdes. Ulve. Det er bare noget, han finder på. Han vil bare lave sin åndede sketches. Venner, jeg vil ikke spise sig en ulv. Så er det afgjort. I aften vil vi opføre den bedste og kedeligste lejrbålsunderholdning nogensinde. Hvem er med mig? Det er vi. Elsker den lave energi, Titans. Vi skal ikke tiltrække nogen ulve med unødvendig entusiasme. Kan I mærke apatien i luften, Titans? Det er fuldstændig det modsatte af elektrisk. Her er de alt for gamle sketches og sange til i aften. Lær dem udenad. Og husk, jeres optræden skal være skabet og forceret. Det er ikke engang varmt, møg. Det er bare møg. Venner, skal vi virkelig ydmyge os selv med det her lamme materiale? Det er enten det, eller blive spist af ulve. Op til jer. Ulvene. Der er ingen ulve. Nemlig, vi holder det pænt og kedeligt. God aften, venner, og velkommen til aftenens lejrbål. Vi har en masse kernes og en morskab på programmet, så gør jeg klar til at klukke mildt og klappe snilt. Det rimer. Hvem er det her? Pas på. Det går helt i spåner. Det går helt i spåner. Nej. Det går i spåner. Det lyder da farligt. Nå, som jeg sagde. Alle sammen. Det går i spåner. Det går i spåner. I du store, det her med spånerne, det får min knæ til at skælve. Det går i spåner, det går i spåner. Nu går det i spåner. Det hele går nemlig fuldstændigt i sæbespåner. Mange tak, mange tak. Der er mere tam underholdning, hvor det kom fra. Bum, og sådan gør man det. Hey, den sketch var forfærdelig. Ja. Og den blev udført på en fuldstændig forfærdelig måde. Middelmåde gået alle sammen, Titans. Nå, jeg tror, vi har varmet publikum op til et lille musiknummer, der hedder Ro, ro, ro din båd. Det er en børnesang, jo. Ikke sådan, som jeg synger den. Vi deler publikum op i tre grupper, og alle begynder på forskellige tidspunkter, hvilket skaber et vandfald af strømmende harmonier. Det bliver totalt roligt. Jeg glæder mig til at høre det. Jeg synger altså ikke ro, ro, ro din båd. Jeg kan ikke bære at ro båden den ene gang, for slet ikke at tale om tre gange! Så lad os give publikum noget med lidt mere gang i. Hvad med ulvene? Jeg vil stadig ikke spises af ulve. Ulve. Der er ingen ulve. Lad os nu bare lave et godt show.